Jeg har været i hypnose ude ved Bille 5-6 gange. Jeg har skulle arbejde med min eksamensangst og problemer med at holde øjenkontakt med folk. Da jeg skulle ud til Bille første gang, var jeg rigtig skeptisk omkring det her med hypnose, om det egentlig ville virke og alle de her ting, fordi at man ser så mange mærkelige ting på fjernsynet, hvor det handler om at have et ur hængende foran øjnene, som man så skal følge, og sådan nogle forskellige ting, så jeg var rigtig skeptisk. Men jeg kommer ind til Bille, og det er en super hyggelig stemning. Og så spørger han mig ind til mine svagheder og mine styrker, og så spørger han mig også, hvad vi skal arbejde med. Så jeg ligesom får sagt det højt for mig selv. Og så bagefter går vi så i gang med at lægge mig i hypnose. Og det foregår lidt ligesom, at hvis man skal falde i søvn. Han beder dig om at slappe af og tage nogle dybe indåndinger. Samtidig med, at du så skal lytte til ham hele vejen igennem forløbet. Hvorefter, når du så er dybt nok nede, så begynder han at arbejde med din underbevidsthed. Og efter et par sessions var jeg var ikke sikker på, om det virkede, fordi at jeg havde ikke rigtig mulighed for at prøve det af. Så vi begyndte at arbejde med et problem, jeg havde med at holde øjenkontakt med folk. Og så fik han mig til at snakke med min underbevidsthed, og for mig var det rigtig mærkeligt. Fordi jeg vidste ikke, som sagt, ikke rigtigt, om det virkede, og jeg synes, det var mærkeligt, at jeg kunne høre mig selv snakke med mig selv. Og så bagefter gik jeg så ud og afprøvede det her med øjenkontakt, og jeg satte mig i situationer, hvor jeg blev nødt til at snakke med folk. Og så lagde jeg mærke til, at jeg har ikke det samme problem med øjenkontakt mere. Jeg tør godt kigge folk i øjnene, når jeg snakker til dem. Eller snakker med dem for den sags skyld. Og så begyndte vi igen at arbejde med det her med eksamenslignende situationer, fordi nu vidste vi, at den måde, vi havde fundet frem til at lægge med hypnose på, den virkede. Og nu efterfølgende har jeg været i eksamenslignende situationer. Vi begynder at træne til eksamenerne nemlig. Og der har jeg ikke noget problem overhovedet. Jeg føler mig, altså man har altid en lille nervøsitet, men min klap går ikke ned. Altså jeg panikker ikke. Så for mig har det helt klart hjulpet at være i hypnose ude ved Bille. Bille formår nemlig at gøre det til noget hyggeligt og noget trygt. Jeg frygtede lidt, at det skulle være sådan meget stiv og meget formel session, hvor det var, at der var ikke plads til, at det skulle være sådan trygt, men det skulle være meget efter bøgerne og meget klinisk. Men allerede fra start af forsøger Bille at gøre det rigtig trygt for dig, så du ikke ligger og er nervøs eller noget lignende. Andre jeg har snakket med, som har været i hypnose, siger, at rigtig mange andre er det slet ikke så hyggeligt, der er det meget stift. Så jeg har helt klart sat pris på, at det er Bille, jeg er kommet ud til. Ja.